Synge. Så flot. Kan du synge Solen er så rød, mor? Sådan her. Nej, den anden vej, ikke? Nej. Nej, den anden vej. Den anden vej. Nej. Sådan her. Sådan der. Og så strengene ud af. Så sådan her. Du skal lige have strengene ud, ikke? Streg ud. Prøv at se her. Prøv at gøre sådan her. Sådan der. Sådan her. Ja. Så er jeg spiller. Ja. Godt. Så skal solen er så rød, og skoven bliver sort. Nu til solen dømmer, og det er ud og båd. Rene god, nej mere. Mere, mor. Hvorfor? Mere.